Belysningsanlæg i kontorbygninger skal være i stand til at levere den belysningsstyrke, der kræves i henhold til bygningsreglementets BR18. Belysningsstyrken er et mål for, hvor meget lys der per arealenhed rammer en belyst flade. Belysningsstyrken måles i lux. Testen skal udføres, før bygningen tages i brug. For at kunne udføre funktionsafprøvning af belysningsstyrken, skal følgende være opfyldt. Belysningsinstallationen er afsluttet og installeret med de projekterede lyskilder, armaturer og lysstyring. Midlertidig arbejdspladsbelysning er nedtaget eller slukket. Alle indvendige bygningsdele, som f.eks. skillevægge, sænkede lofter og indvendige døre, er færdige og overfladerne færdigbehandlet. Der må ikke være dagslysindfald i måleperioden fra f.eks. vinduer, døre og ovenlys. Målingen kan derfor med fordel udføres, når det er mørkt. PC-skærme eller andre installationer, der afgiver lys, skal være slukket. Rummene kontrolopmåles i færdigmøbleret tilstand. Hvis det ikke kan lade sig gøre, fratrækkes 10% på de målte belysningsstyrker. Ud fra det samlede antal arbejdspladser udvælges 25% repræsentativt og opmåles. De 25% benyttes ud fra et zoneperspektiv. Eksempelvis skal en zone med 20 cellekontorer, der har samme belysningsløsning, omfattes med målinger i 25% af cellerne, svarende til 5 kontorer, efter kontrollantens valg. De øvrige kontorer skal ikke besøges. Enkelte typiske områder med normal færdsel skal udvælges. Det anbefales, at de udvælges, så man dækker de forskellige belysningsformer, der er anvendt, og at de udvælges med særligt fokus på sikkerhed. Trapper kontrolleres altid. Hvis afprøvningen påviser fejl, kontaktes bygherre med henblik på at få udbedret fejlene. Alternativt øges omfanget af repræsentative arbejdspladser til 100%, hvis bygherre ønsker det. Udlægning af målenettet er en meget vigtig del af en korrekt opmåling. Som udgangspunkt bør målenettet være identisk med det beregningsnet, der blev brugt under dimensioneringen af belysningen. Dog under forudsætning af, at dette net er korrekt udlagt. Inden for dette målenet udvælges en række målepunkter til bestemmelse af belysningsstyrken. Forslag til målepunkter ses i tabellen. Målenettet må ikke være sammenfaldende med det grid, som armaturerne er ophængt i. Kontorarbejdspladsers arbejdsfelt beregnes med højden 0,75 meter, hvis der ikke er opgivet andet i beregningsgrundlaget. Der udarbejdes en funktionsafprøvningsrapport, der beskriver oplysninger om, hvem der har udført funktionsafprøvningen, hvilke forudsætninger og forhold målingen er udført under, målepunkter, hvilket måleudstyr, der er anvendt, samt hvor og hvornår det sidst er blevet kalibreret, de opnåede måleresultater og det samlede resultat. Der kan accepteres en afvigelse på 10% på grund af usikkerheden ved måling af belysningsstyrken.